Dessler. Ikke offside på Mikkel Dessler. Det er så smart. Og så er vi debutant. Følg denne her til dørs. Muligheden for Emil Larsen. Nedfald til Greve. Mål til OB. Det vil være et punktum, hvis OB kan sætte denne her indfald. Det er igen gode kombinationer. Det er så kældent. Larsen lægger den tidligt frem mod Pukki. Det er godt taget ned af Timo Pukki. Og så fører Brøndby. Det er en smart aflevering af Kirkeskov. Så er det Kenneth Tohore. Det er godt. Indomsaflevering. Rasmus Falk, der er ikke offside. Det er godt. Vi bliver forkendt. Det er godt langt af Larsen. Falk, og så er opfølging fra Festersen. Ingen position der inden foran målet. Kommer tæt. Ind under strafbarheden, og så ligger den i nettet. Duncan Rasmussen er det. Der... Så efter det i anden halvleg. Christensen indlæg, og det er Lidits. Det er Kim Aabæk igen. OB er lavet. Falk, og så skulder sig. 2-1 til OB. Matsatze ikke offside. Matsatze, og det er fremragende lavet af Kjørgården. Udvolden. Farlig folk ligger derinde. Og der er mål. Er der foran. Ganske kort ind i kamp. Larsen overlader. Skulder sig. Slet ikke, så bedre han med. Så roer! Tre straffespark i karrieren. Og den her kommer han ikke i nærheden af. Nikolaj Bock. Der er folk fra det forsøg på at hive sejren. Og det er det! Garra. Indlæg. Åh! Så hurtigt!